Jeg hedder Mathilde, og jeg er 18 år. Jeg har lavet gymnastikserie hele mit liv. Jeg elsker at bruge min krop på den måde, og have sådan selvkontrol. Jeg kan godt lide at performe, fordi det giver sådan en kick. Man har arbejdet på noget i rigtig lang tid, som så skal udføres og som skal vises til andre. Min drøm på længere sigt, det er at blive projektleder, hvor jeg får ligesom skabt noget stort og spændende, som er til glæde for andre mennesker. Ligesom i gymnastikken, når du skal opbygge en serie, så er der forskellige krav til, hvad den her serie skal indeholde. Og det samme føler jeg, der er med at skulle skabe et event og være eventkoordinator eller projektleder. Prøv lige at taste det der budget ind på lommeregnen. Jeg går på handelsgymnasiet. Det har meget med økonomi at gøre. Og jeg ser mig selv i et arbejde, hvor det at kunne lægge budgetter og sådan noget, det er også en stor del af det. Og det er jo sådan noget, man lærer på Niels Brock. Godt. Ja, min allerstørste drøm, det er helt sikkert at kunne stå for noget til modeugen. For jeg elsker tøj og er meget fascineret af det, der sker der. Der. Sådan, der. Og lige hold den der. Ja, det er super.